Det har Emma mod på hvert år. Hallo, vent lige væk. Du! Hey, vent! Hallo! Hold op med det, Svend. Vent, kan du lige væk med det? En anden, der oprette sig. Ja, hvad med det? Din mor? Hvad så, mor? Sådan der. Det var rigtigt. Hvad så? Kig så på publikum. Smil. Det var så plads. Så hjælp. Sidste gang. Sidste gang. Ingen uden at gå til det. Kom nu. Nej, hun vil gerne med. Det var rigtigt. Ja, og hun er så god. Hun har gjort det for 10 år siden. Rigtig godt. Se, hun vinker til. Se. Ja. Smil. Hun er god til slow motion. Ja.